Hej med jer. Hej, så er vi her igen, og velkommen igen. Yes. I dag har vi lige nogle små projekter. Vi er ved at male loft. Et kæmpe arbejde. Ja. Og så sker der noget spændende. Ja. Hvad skal vi overraske Naja med i dag? Vi skal male graffiti på Nayas værelse. Hvis der er noget, vi ikke kan, så er det vist at male graffiti. Jeg er ikke sikker på, at hun bliver glad for det. Det ser vi, men vi gør det på YouTube. Nu er jeg nødt til at køre, for det at tiden den løber jo. Jeg skal lige afsted. Trokker er kørt ud af hende Mali. Jeg sidder lige og ser en af Mortens videoer. Og så skal vi bare i gang. Så har Trokker også fået det pæne tøj på. Yes. Og har hjembragt det dyre maling. Og så er den engang helt fuld. Føler du dig ikke snydt? Jo, det er jo nok, men når man giver så mange penge for sådan en maling her, så... Hvad kostede den der spanske? 550 kroner. Det er løgn. Nej. Prøv at se, hvor lille den er. Ja, men det er fuldstændig sindssygt, mand. Jeg tror bare, vi siger, sæt i gang. Så er vi i gang. Det her, det er bare det fedeste arbejde. Se nu det her. Så er sådan noget. For delen, mand. Du ryger håndtaget af? Ja. Jamen, har den været billig, skat? Det har den nok. Man, vi er kun lige kommet i gang, så ryger jeg håndtaget af. Simpelthen typisk. Det viser bare, hvor selvglade vi er. Vi sidder og ser os selv inde i fjernsynet, mens vi arbejder. Jamen, jeg står lige og genoplever, at vi var på wellness. Og ja, det er så hyggeligt. Gid jeg var der, i stedet for her. Vi er mega, mega, mega heldige, fordi at... Jeg er lige blevet færdig med at male det sidste heroppe. Der er ikke mere maling. Ja, vi skal simpelthen ind og male graffiti nu. Og jeg tænker, fordi Max han har skrevet, at han gerne vil hentes på hans skole. Og det vil sige, at så når han hjem, inden jeg skal ned og hente Naja. Så måske Max lige skal lave hans autograf inde på hendes væg. Og tror du ikke, han vil gøre det? Det vil der mange, der gerne vil have, så det vil hun vel også gerne. Naja vil da blive mega glad for Max' autograf. Ja, det tænker jeg. Det kan være, at vi lige skal forklare, hvorfor vi egentlig vil lave den her prank på Naja. Hun er snart fødselsdag. Ja. Og Naja, hun vil gerne have en grå væg. Og så synes vi, det skal hun da selvfølgelig have. Men jeg skal lige lave lidt sjov med hende. Lige lave en lille prank. Så skal vi gå en tur i skur? Vi skal lige ud og se, hvad vi har i ude i skuret der, ikke også? Hvad har du på lager, Trokker? Ja, det er jo ikke godt at vide. Så jeg har en sølvfarve her. Ja! Så har jeg også... Nej, den er grøn. Grøn. Ej, hvor godt. Åh, ja. Den er skriggrøn. Orange. Ja. Yeah! Så vi tager de tre farver. Tulle, du ryger lige ud for ellers så vi begynder nok at have pinden lige om lidt. Så har hun jo også sådan en her. Det er jo lidt den, vi står og mangler. Så I skal altså lige huske at gå ind og følge os jo, ikke også? Tryk på klokken! Kommer en lille beskyttelse på gulvet og hendes sofa. Der ved jeg jo ikke, hvor gode vi er til det der graffiti der. Hvorfor gemmer hun en lampe bag ved sofaen? Det går garanteret helt galt, det her. Det bliver vildt! Take it up, baby, har du overvejet, hvad du vil male? Nej, nu er jeg jo en gammel graffiti-mand, så. Tror du ikke, hun ville blive glad, hvis jeg skrev Tulle? Det tænker jeg. Det var det her. Det er T. Den løber altså lidt. Det kan se fedt ud af det. Hov. Hov så. Så virker den. Ser det fedt ud af det, det her? Ja, ja. Der. Jeg var ved at skulle T-U-L-L-E. Var det? Åh, det er stærkt. Det er da ret flot, det der laver det, hva'? Du er da bare god. Hvad er det der? Det er min skue med min autograf, men... Der skal vel også stå Naja. Naja, står det. Åh, det er stærkt! Ej! Vi skal lave en regnbue. Ej, ja. vi skal huske at gøre plads til Max' autograf. Det ser da hammer godt ud, mand! De er jo ikke, hvor de har været, de her spredt over. Nej, det er altså ikke. Det er et krast job at være graffiti-maler. Ja, det er ikke nemt da. Nej. Det siger jeg bare lige. Skal vi ikke, det er fint. Jo. Kom vores næste problem med Colin Moon, så vi kan få lidt farve og male af igen med grå. Det kan godt være, hun kommer til at leve med den her væg nu. Ej, jeg er spændt på at se, hvad hun siger. Hvad? Ja, men ved du hvad, jeg synes, vi skal få hentet Max ind i skolen. Ej, skat, vi maler på hendes biblioteksbøger. Så når Naja, hun kommer ned i skolen, og så siger læreren, hvorfor er der maling på dine biblioteksbøger, Naja? Det er fint, min mor og far, de har malet graffiti. Det er måske lidt mærkeligt.
Puh, lad os komme ud. Nej, jeg har ikke mange på bordet. Nu har Trok og Finn været inde og hente Max, og jeg glæder mig så meget til at se hans reaction. Hej, Maxe. Kom lige ind og se, hvad mor og far har lavet. Oh my god. Er det ikke fint? Ja, Max, det er graffiti. Hvorfor? Er det ikke flot? Er vi ikke dygtige? Jo, det er I vel. Og så tænkte vi, at vi har lige gemt sådan en lille plads til dig, hvor du lige kan lave din autograf. Nu? Ja. Det tror jeg da ikke, hun bliver særlig glad for. Jo, godt da. Der står Max. Max! Ja, det er meget kildt at se, der står Max. Jamen, jeg tror, hun bliver glad. Ja. Flot. Flot, flot, flot. Max er selvfølgelig en prank. Yeah. På Naja. Jamen, jeg ved godt, hun ønsker sig en væg. Hun ønsker sig en grå væg, men hun får ikke at vide i dag, at det er en prank. Men hun ved selvfølgelig ikke, hun får den. Lige præcis. Så i dag, der holder vi bare ved. Hun skal faktisk leve med den her væg helt til på torsdag, hvor vi så maler det pænt igen. Og Naja ved ingenting. Lige om lidt, så skal jeg hente Naja ned i skolen, og så skal vi se hendes reaktion. Hej, Musse. Hej. Så er du kommet hjem fra skole? Ja. Musse, mor og far, vi har en lille overraskelse til dig. Er det en overraskelse? Ja. Og vi skal lige se, om du kan gætte, hvad det er. Hvis du nu løfter den første, hvad er det så? Nej, det er jo mit tænkerskab. Ja. Det, du skal gætte, er, hvad mor og far har lavet, mens du har været i skole. Har vi... Ja, hvad har vi lavet, tror du? Har vi ryddet op i dine legesager og smidt dem ud, dem du ikke leger med mere? Mm. Eller har vi malet ind på dit værelse? Hvad? Eller, nummer tre, har vi ryddet op ind på dit værelse, så der er plads til en kæmpe blokker? Jeg håber mest den her. Nej, jeg håber også, at jeg har spraymalt grå. Ja. Jeg håber den. Du satser på, at det er den der plant. Nu holder jeg far lige for øjnene. Nu holder jeg lige for øjnene, ikke også? Er du klar? Mm. Ta-da-da! Er det ikke fint? Nej! Far! Hvad? Ved det? Ja, vi har noget med. Ej! Gamle, det står fars underskrift af os, og det er en regnbue, vi har bare ikke der lige. Og det står Tulle. Så skal Tulle hænge lige der. Jamen, jeg vil jo have en grå væg. Jamen, ja, men så har vi her lige. Jamen, kan man godt male det? Nej, det kan vi godt nok ikke. Vi har brugt hele dagen på det, Naja. Vild mand. Det er så fint, Musse. Kan du se det for dig? Det er ikke andre, der har det. Ej, det er så grimt. Ej, det er da ikke grimt. Det er jo graffiti, skat. Og se det der, det ligner en ballon. Er du glad for din mor og far? Nej. Hvad? Hvorfor? Det er jo ikke pænt. I skulle have spurgt mig. Ikke pænt. Vi synes, det er pænt. Men det var en glædelig overraskelse til dig. Det var ikke så godt heldigt, måske. Det er fint, det der Musse. Det er rigtig godt. Det tror jeg altså også, de andre blev meget glade for. De andre? Hvem er de andre? Ja, de veninder, når de ser det her. Det bliver de glade for. Jeg tror også, de tænkte, åh, mand, det er sejt, det der. Jeg tror ikke, de lige var, de tænkte... Prøv lige se mig, når man så kom ind, det ser da mega sejt. Nej, jeg har fået en fed væg, juhu! Naja, der er én ting, der er sikkert. Du er den eneste, der har sådan en væg. Ja, hun tager de der hippier, der maler deres egen vægger. Nu er jeg også en hippie, eller hvad? En hippie er ude og har lige sprayet min væg, og nu skal jeg til at... Jeg tror ikke, jeg sover inde på mit eget værelse i nat, eller så får jeg mareridt over den der væg. Jeg tror faktisk, den ene er farve og selv lysende, Naja. Ej, det kan være, den lyser i mørket. Nej, endnu mere lys. Jeg har både nogle gardiner, som slet ikke kan være mørke, og så... kommer vi til de her fine gardiner og en selvlysende væg. Det er jo så den der, vil jeg gætte. Måske lyser de alle sammen. Ej. Hvor er du heldig, Musse. Jo, hvor er du heldig, det lille skat. Det fjernede lige mit smil. Jeg blev lige sådan... Blokkerplante. Skal jeg også bare gå op og male jeres sove? Nej. Jo, det skal jeg. Yay, jeg er lige kommet hjem fra skole. Woo! Og selvfølgelig har Trok og Finn og Teknohandlen lavet noget. Prøv lige at se her. Synes I, det er flot? Spørgsmålstegn. Lad os se, hvad de svarer, Naja. Det bliver spændende. Ja, jeg har allerede fået 7 snaps. Hvad hedder det? Folk. Min faste, hun skriver, nej, det ser ikke så godt ud. Ha, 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 lol. Nå,
Og Simone skriver, ja, jeg synes faktisk, det er flot. Simone, ja. Du skal være på min side. Ej, og Helmut skriver, det er skide flot. Yeah! Skat, det lykkedes også at gøre vores datter glad. Hun blev mega glad for det. Hun blev virkelig det. Glad for det. Ikke også, Musse? Musse! Ja, men tak fordi I så med. Ja. Vi ses i den næste video. Ja, kan I have det rigtig godt. Op i især hos mor og far. Nej, hun er rigtig, rigtig glad for den her. Den her. Okay, ja. Ikke også? Så vi ses bare en anden gang, måske. Hej, hej.